Jeg blev lidt småforelsket. Eller nej, det er faktisk en underdrivelse. Jeg blev i en alder af 46 år stormende forelsket lige før sommerferien i Madrid. Ikke i byen Madrid, men i den nye Honda Civic. Jeg skal lige huske at sige, at videoen her, den viser vi i samarbejde med Goodyear, som dermed er med til at sørge for, at du og alle andre helt gratis kan se og læse alt det indhold, vi producerer her på Biltesteren. Men altså, jeg blev lige før sommerferien stormende forelsket, da jeg var i Madrid i den nye Honda Civic. Jeg var inviteret af Honda til at få de første indtryk af den nye Honda Civic nede i Madrid, og der sagde det bare bang lige med det samme, da jeg kom ud og kører i den. Fordi for det første, så kører den nye Civic, som en Honda gjorde i gamle dage. Altså det her med, du ved, den høje omdrejninger og lækkert rundt i svingen og alt sådan noget. Måske ikke lige høje omdrejninger, men i hvert fald det her med, at den ligger sindssygt godt på vejen. Det er intakt. Det er fuldstændig som i en Honda for en 15-20 år siden. Så kan du så spørge, om Honda ikke har udviklet sig i de her 15-20 år. Jo, selvfølgelig har de det. Især på det komfortable med alt det, der skal være af moderne hjælpemidler i en bil i 2022. Det har den selvfølgelig. Men køreglæden, det her, hvor jeg virkelig mærker, at det er mig, der kører bilen, det har den nøjagtigt som en Honda Civic for de her 15-20 år siden. Det er lige præcis derfor, at jeg blev forelsket i den nye Honda Civic der i Madrid. Om det så er sådan en sommerfløjt, eller om det kan blive til et fast forhold, et længerevarende forhold mellem Honda Civic og jeg, det får du at vide lidt senere i videoen her. Først så skal vi lige et smut tilbage til Madrid og have nogle af de kolde facts om den nye Honda Civic. Honda Civic, altså den er jo nærmest indbegrebet af den lille mellemklasse, eller har i hvert fald været det fra den gang, hvor Honda virkelig solgte biler op igennem 80'erne og 90'erne. Den har været her i 50 år, altså den har været her længere end Volkswagen Golf, så derfor er den altså et eller andet sted indbegrebet af den lille mellemklasse. Og nu er Honda så klar med en Civic nummer 11 i rækken. Den kommer ikke som ren elbil, den kommer ikke som diesel- eller benzinbil, men derimod som hybridbil, hvor el og benzin sørger for fremdriften i skøn forening. Og nej, den er ikke en plug-in hybrid, hvor du skal stå og rode med ladekabler for at få strøm på batteriet. Her klarer systemet selv det med at lave strøm til fremdriften. Det er et system, som Honda kalder for EHEV, der nu er her på 4. generation. Den består af en elmotor og en 2,0 liters Atkinson motor. Ikke noget med turbo her. Her kommer kræfterne lige med det samme. Før kunne du få en Honda Civic med en 1,5 liters benziner eller en 1,6 liters diesel. Lidt firkantet sagt kan man sige, at det de to forrige motorer kunne, det dækker den her nye motor i en og samme motor. Den har 135 kW, det svarer i runde tal til omkring 185 hestekræfter. Momentet er på 315 Nm. Det er mere end momentet på den nu udgåede diesel Civic. Den trækker også rigtig godt. Jeg er slet ikke i tvivl om, at den vil være en super god campingtrækker. Men desværre så må den altså kun af en eller anden tosset grund have 750 kg på anhængertrækket. Apple CarPlay og Android Auto er standard på den nye Civic. Apple CarPlay er trådløs, Android Auto er stadig med kabel. Og så synes jeg virkelig, at kabinen er opført i nogle lækre materialer. Har næsten ingen højglans. Infotainmentskærmen er nem og brugervenlig. Der er digital instrumentering på topversionen, eller så er den kun delvis digital. Og se så lige her, der er vippekontakter til betjening af luftdysernes retning. Det synes jeg er smart fundet på. Derudover så synes jeg også, det ser rigtig godt ud med det her bikubemønster, som skjuler luftdysserne. I forhold til den nu udgåede Civic, så er der blevet mere plads heromme på bagsædet. Akselafstanden er øget med 3,5 cm, og det mærker jeg tydeligt, hvor jeg nu har okay plads til min knæ, når jeg sidder bag en fører på min egen højde og drøjde. Jeg har en udmærket lårstøtte, og også i loftshøjden er der fint med plads til min højde. Om i bagagerummet, der klarer den 410 liter. Det er egentlig en pæn størrelse for en bil i den her klasse. Yes, velkommen tilbage til småkedelig september Danmark. Var det 410 liter, ham der jeg selv i den hvide trøje sagde i videoen, der kunne være i bagagerummet? Ja, det var det vist. 410 liter. Det svarer i praksis til 29 rammer 20 styks fra Heineken. Altså den her gearkasse, ikke? Wow, den er lækker. Den har det her, hvor man sådan lige skal køre lidt frisk til, for det skal man jo gøre i en Honda Civic. Den vil rigtig gerne ud og svinge og kurve ude på de små sovneveje, og der er gearkassen virkelig i sit S. Altså skiftene, de kommer bare sådan, wow, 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 bum, lige med det samme. Og det synes jeg bare er
vildt lækkert at køre med ude på de her små sovneveje, som den rigtig godt gider at æde. Altså det ene sving efter det andet, det snupper den bare i det perfekte tag hele tiden. Gearkassen er en e-CVT-gearkasse. Du må ikke sammenligne med Toyotas CVT-gearkasse. Der er en verden til forskel på e-CVT og så en gammel CVT-gearkasse. De her skift, de kommer som perler på en snor. Den minder faktisk om de små BMW'er, som jo har den lækreste dobbeltkoblingsgearkasse. De her små BMW'er, de vil også rigtig gerne æde sving og kurve ude på de små veje. Der er næsten ingen forskel på gearkasserne. Vægtmæssigt der ligger den faktisk og vejer næsten det samme som forgængeren, selvom den her har et større hybridbatteri at steppe rundt på. Og i kombination med et lavt tyngdepunkt og den her relativt lave vægt for en hatchback, så har den det her med, hvor den bare suger sig til asfalten og gerne vil bruges derude. Motorvej, det gider den også godt, men og ja, der er lidt vindstøj ved høj motorvejsfart, men ikke noget kriminelt. Men det er altså ude på de små veje, den har det allerbedst. Og hvis jeg lige skal runde noget af det, som jeg mangler eller er små irriteret over, så er det sådan noget som retvarmen i den her Advance-udgave, som er topmodellen på Honda Civic-programmet. Sport og Elegance har ikke retvarme. Men altså, retvarmen den sidder her på rattet. Jeg trykker på den, og efter få sekunder, så begynder der at komme varme i rattet, men altså ikke her, hvor jeg holder på rattet. Der kommer ikke særlig meget varme her, men til gengæld så kommer der masser af varme herop og hernede. Det synes jeg virker sådan lidt underligt, fordi typisk så sidder man jo og har begge hænder på rattet sådan her, men der er altså ikke ret meget varme i rattet. Og så kan du så sige, hvorfor øffe over retvarme i en bil? Er det ikke sådan noget nice to have, men ikke nødvendigvis need to have? Jo, det er det måske nok, men vi går jo ind i en tid, hvor det bliver koldere og alt det der, og så er der altså en del, som gerne vil have varme i rattet. Og så skal det da virke ordentligt i en bil til, hvad er det, den her Advance-udgave koster? Omkring 440.000, ikke? Men der er andre ting, som jeg synes er mere irriterende, at den ikke har. Og det er for eksempel memory-funktion i sædet. Det har den ikke. Det burde den have. For jeg ved ikke, om du kender problematikken, hvis I er flere derhjemme, der skal dele bil. Konen sidder på den ene måde, du sidder på den anden måde, og når den anden så har kørt i bilen, så er det et rent helvede at komme ind i den igen. Helt konkret så oplevede jeg problematikken forleden dag. Hjemme hos os, der er vi jo to voksne og en hel del børn, og fruen skulle om at hente mindstemanden i børnehaven. Hun fik lov til at tage Hondaen, fordi den stod yderst, og så da jeg kom ud i bilen igen og skulle køre i den, så sad jeg på en helt forkert måde i forhold til, hvordan jeg gerne vil have det. Altså, hun er jo en af de her typer, der skal helt frem og sidde, og så have ryglænet så langt tilbage, så hun nærmest ligger ned. Jeg kan ikke sidde på den måde, når jeg skal køre bil. Jeg sidder og kører min bil. Jeg ligger ikke ned og kører i bilen. Og der ville det altså være rart med den her memory-funktion, men det har den her altså ikke. Men det er jo alt sammen noget, der ligger i småtingsafdelingen. Det ved jeg godt. Jeg vil bare lige sige det. Mit forbrug den sidste uges tid, hvor jeg har haft fornøjelsen af den nye Honda Civic, det ligger sådan lige i underkanten af 18 km liter, og det synes jeg er et udmærket forbrug. Det i kombination med de her fuldstændig sublime køreegenskaber, jeg er lige ved at være tilbøjelig til at sige, at den kører næsten lige så godt som en Alfa Romeo. Også kun lige næsten, så kunne jeg godt se mig selv i et længerevarende forhold med den nye Honda Civic, hvis jeg var i markedet for en bil i den her klasse. Det er helt sikkert.